Det er godt. Hvad er det for noget her? Hvad står der? Hej, længe siden. Jeg er blevet en kæreste med en ny, og vi har bestemt os for at blive gift. Jeg vil gerne invitere dig med til festen, fordi det er jo ikke så lang tid siden, at vi var kærester. Ved du, hvad vi gør? Vi tager hævn. Jeg klæder mig ud som en gammel dame, ikke også? Ja. Så klæder du dig også som en solhørstænd. Yeah. Og så torturerer vi min eks. Ja, det gør indtil at hun, han fatter, at sådan er det gør man ikke mod mig, okay? Det gør man ikke mod mig. Er det forstået? Jeg forstår. Og du er med mig, yeah. Og vi torturerer. Ja. Yeah. Det er det, vi gør. Det gør vi. Ja. Lad os gifte! Ikke mere pause til jer. Ud og lave mad. Og det er lige nu. Jeg var længe om. Okay, nu skal du høre min plan. Ja. Jeg klager over dig. Ja. Og så får vi lige sosu-hjælper. Ja, det gør vi. Ja. Så, ja. Ja. Jeg klager over hende. Jeg vil have en ny sosu-hjælper. Ja, den skal jeg nok tage. Har jeg set dig før, at du ser bekendt ud? Hvad er dit navn? Nej. Jeg hedder Lisbeth. Smut med jer! Nå, hvad var det nu, du hed? Lisbeth? Ja. Nå, Lisbeth, jeg synes, jeg er sikker på, at jeg har set dig før. Så er i hvert fald bekendt ud, tror jeg. Der er pause. Ja.